Hej og velkommen til Minecraft Ekspedition med Christian. Det her bliver ikke en særlig lang video. Måske bare 5 minutter eller sådan noget. Men jeg flytter simpelthen. Jeg gider ikke at bo her mere. Jeg kan ikke lide det derovre. Jeg føler ikke, at det er noget, som jeg synes er pænt-agtigt. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det, men jeg gider ikke have det. Og jeg gider ikke til at rive det ned. Så derfor så bygger jeg helt nyt. Jeg har fandme glemt enchantment table. Unbreaking 3 pickaxe. Silk touch kan jeg heller ikke bruge. Hvad er det her? Okay, så prøv at vente. Det er silk touch. Så tager jeg lige så meget som jeg kan af det her. Og så skal de have med enchantment table, så sætter jeg ild til huset der, og så smutter jeg. Ej, jeg gider ikke til en ild til det. 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Okay, ja, det er fint. Okay. Det er bare et problem, fordi jeg vil jo gerne have det hele mega. Men det kan jeg jo bare ikke så. Det er en lille smule svært at bestemme sig for, hvad man vil beholde, og hvad man ikke vil beholde. Jeg kan prøve at... Kan jeg tage det? Jeg kan godt tage det med det, kan jeg ikke det? Det kan jeg godt. Og så skal jeg også lige gøre sådan her. Det er alle de diamanter, som jeg har fået. Klar. Så fik jeg på den her. Nu håber jeg får under et stack diamanter. – 34 diamanter, det er fandme sygt. 50 diamanter har jeg. Fuck, hvor fedt. Okay, videre. Så tager vi lige det her. Jeg ved godt, det tager lang tid, men... Ja. Jeg har været over at dræbe alle mine dyr, så jeg skal lige se, om jeg overhovedet behøver det kød, som jeg har på mig, eller om jeg skal tage noget andet med, i stedet for det mad der. Fordi, jeg føler ikke rigtig for, at jeg behøver det. Jeg har jo alt muligt andet med, så nu tager jeg lige lidt af det her med. Og det gider jeg sgu ikke. Det gider jeg ikke. Væk med det. Så vil jeg hellere have det der mad med. Tag sgu da egentlig min nether portal med. Sådan der. Så. Så vi lige den her hurtigt, fordi så sover vi lige. Og så begynder jeg ellers bare at gå. Vi skal lige gøre noget først. Men ja, jeg begynder bare at gå nu. Så hvorfor er det ikke morgen mere? Nå, jeg synes ellers lige, jeg har sovet. Nå. Men ja. Nu er jeg fandme på farten. Nu er det bare væk herfra. Det gider vi ikke mere, det her. Nu tager jeg kød med. Jeg har bare ikke noget at bruge det til.
Vil du springe i luften, så gør det. Gør det. Dumme creeper. Okay, let go. Kom så, man. Vi er på farten, man. On the road again. Na, on the road again. Skal lige se, om jeg har noget, om der er noget, jeg mangler at tage med. Ser ikke sådan ud. Men ja, nu er der bare sådan set bare at gå. Jeg ved ikke, om der er en speciel måde, man kan have, om man kan have sådan en form for task på vent. Kan man sætte en kiste på ryggen, kan man det? Okay, lige meget. Det ved jeg ikke, om man kan, men det går i svart, hvis man kunne. Til det tidspunkt, hvor jeg skal bruge en båd, men ikke har nogen. Men jeg finder heller ikke det sted, hvor jeg vil bo. Det tror jeg heller ikke, jeg finder i den her episode ting. Den her episode her, det er bare... Jeg filmer lige 4 minutter mere, eller 3 minutter mere, 2 minutter mere, eller sådan noget. Og så stopper jeg episoden, og så finder jeg det selv, fordi jeg gider ikke lige til at... fordi jeg er også i gang med at uploade en video og alt muligt, så det tager lidt på uploadingshastigheden, når jeg filmer og sådan noget shit. Men nu sejler jeg i hvert fald lige så langt væk, som jeg overhovedet kan. Og jeg har koordinaterne på film. Så hvis jeg har lyst til at tage tilbage, så kan jeg lige hurtigt finde dem, hvis der. Så kan jeg jo altid komme på besøg og se, hvad jeg har lavet og sådan noget. Men ja. Det er et snow biome, så tager jeg lige den her vej. Okay. Ups. Jeg er ikke vant til alle de der nye knapper der. Kom her. Prøv den der, den skulle jeg jo smide ud, den der unbreaking. Prøv at hold. Okay, sådan der op. Nu skal jeg lige sikre, om jeg kan lave en fejl her. Unbreaking, den kan jeg bare bruge så meget af, som jeg overhovedet har lyst til. Okay, sådan der. Super. Let's get it out. Lol. Nej, det gider vi ikke. Det skal vi... Wow, shit. Jeg kan prøve at nulle lige af. Fejl. Ja. Yeah. Lægger den lige på igen. Og prøv at se, når jeg trykker CTRL. Og nu gør den det ikke. Se, nu gør den det. Jeg rører sådan bagud. I don't get it. Okay, men... Skal vi ligesom finde et sted at bo? Jeg kan godt lide det der, det er sådan specielt-agtigt. Sådan specielle træer, synes jeg. Ja. Lol, bare. Nå, men jeg lægger også lidt nu, fordi at jeg er i gang med at uploade og filme på samme tid og alt muligt shit. Det er ikke en god blanding, det jeg har gang i. Okay, her skal jeg i hvert fald aldrig bo. Jeg kan nu godt lide, de har lavet med det der mudstone, eller hvad det hedder. I kan nok ikke se det, men jeg lægger lige nu. Eller, jeg lægger ikke særlig meget, men... Det er sådan nede på de der 15 frames per second lige nu, når jeg nogle gange, når jeg løber. Hvis jeg bare står stille, så kommer den op på de 30 uden problemer. Men ja. Yeah.
Nu har jeg fandme noget svinekød, jeg bærer rundt på her, så skal jeg fandme også have 64 stykker. Hvordan? Der er det. Samlet op. Nå, det er det, jeg har. Nå, okay, fejl. Alle de ulve, der bare kunne slå mig ihjel, hvis de gad. Men ja. Men ja, vi ses i næste episode af Minecraft Ekspedition med Christian, hvor jeg sikkert har fundet et nyt hus. Vi ses. Hej.